Hannah Sofie Dane med Little INP. I vores familie, ikke? Min far. Det er fix, det er alt sammen. Det er en rigtig fisk på alt sammen. Og de ved ikke nogen af dem. Det er sådan, det kunne være lidt fedt, hvis man har taget fisk på det rødt. Men ja. Tak. Hej. Ja. Fordi kan I kigge lidt over på den cykelstykke? Ja. Nej, jeg kan se fremtiden. Jeg kan ikke sådan sige. Det kunne jeg i dag. Så skal der klappes. Her var dagens første karakter, der hedder 9,5. Superflot runde. Undersængte flytter sig i centimeter. Der er styr på afstanden alle steder. Flot.